Prinsesse Marie var i sit S, da hun var hjemme i Danmark og til julefest på Schackenborg. Prinsessen elsker jul og kunne med glæde fortælle, at familien kommer hjem til Danmark og fejrer jul. I ugens Billedbladet får du en stor reportage om prinsessens besøg og flotte billeder fra julefesten. Der er også nyt fra familien B.A. Eriksen, som glæder sig til familieforøgelse, da Theis og Ida venter et vinterbarn. Og så var kronprinsesse Mary til skøn fest i Sønderjylland og blev modtaget med kærlighed af de mange royale fans, der var mødt op. Alt det og meget mere i Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.